Good morning, my internet family. Klokken den er 1:30 om eftermiddagen, og jeg sidder lige her og får min, hvad kan man sige, morgenmadskostdrej frokost her. Jeg har haft en rigtig, rigtig chill start her på dagen i dag. Om ikke så længe, der skal jeg ned på lynfabrikken. Hvis jeg ikke skal ned på lynfabrikken, kommer jeg lige til at tænke på, så tror jeg, jeg skal ud og cykeltur. Hvis det regner, så bliver det heller ikke til noget. Så anyways, jeg sidder bare og hygger mig. Det er fredag. Jeg ved ikke, hvad dagen den byder, så I guess it's one of those days. Så have en awesome dag, og enjoy yourself lives. Og hvis I ikke endnu har set eller lyttet til podcasten med Erik B. Jørgensen, jægersoldaten, jeg havde på min podcast, I skal simpelthen tjekke den, det mener jeg. Det er ikke tit, at jeg peger sådan her på jer, det er faktisk rigtig tit, men I skal virkelig tjekke den ud, den er så nice. Status på dagens arbejdsdag, den er følgende. Jeg har siddet herhjemme foran computeren, ordnet alt det bedste, som skulle ordnes her i dag. Jeg har endda noget mere, end jeg egentlig skulle, hvilket er pisse nice. Og jeg har alt for nice tøj på i forhold til at skulle sidde herhjemme. Jeg har så godt nok hyggesokkerne på, som I kan se. Men udover det, alt for fancy tøj. Men jeg har også et dilemma, fordi den her uge her, den har været så monster produktiv, at jeg sådan står lidt nu egentlig og tænker sådan lidt, jamen, kunne det være, at man egentlig bare skulle prøve at holde weekend nu? Eller skal man nå mere? Mens computeren står eksport, der sidder jeg også lige og ordner noget skrive, der skulle skrives noget rent og sådan noget. Yes! Det kan være, at man ikke først skulle prøve det. Do nothing. De fleste af jer ved jo, at jeg bruger sådan nogle Canon-kameraer, Canon PowerShot-kameraer til at lave The Daily Vlog. Og hvis der er én ting, som jeg har erfaret nu her efterhånden, det er, at alle vlogging-kameraer på markedet, deres batteri, de her, de er elendige. Så hvad gør man så, når kameraet er ganske udmærket, men batterierne er shitty? Det skal jeg lige prøve at vise jer. Man køber mange batterier. Og som regel siger jeg jo altid, at man skal købe originaler. Jeg har to originaler, faktisk tre. Den anden sidder nede på lyn. Så jeg har to originaler, og så har jeg en hel masse uoriginale China batteries right here. Jeg har alle de her batterier her, fordi at effektiv filmetid på de her Canon PowerShot S120'er, det er altså lige omkring 20 minutter, højst 30 minutter, hvor kameraet det rent faktisk er tændt og filmer, så dør kameraet. Og jeg filmer i hvert fald i løbet af en dag med timelapses, med mig der snakker og b-roll og alt sådan nogle ting her. Der filmer jeg i hvert fald omkring en time til halvanden, i hvert fald effektivt. Så de her batterier, de løber lynhurtigt tør, og tit, når jeg har dem inde i min lomme, så ved jeg ikke, hvilken en jeg har. Og normalt så har jeg altid tal på, og det tror jeg lige vil putte på igen, for at jeg kan finde rundt i mine batterier. Og det her, det er jo kun, jeg tror det er halvdelen, jeg tror jeg har 8 mere nede på lynfabrikken. Ja. Satan, jeg er en idiot. Jeg går lige ned i Føtex og lige køber en blomst til Nina og lige nogle snacks til i aften, fordi vi skal sidde og have en little movie night. Så det vil jeg gøre nu. Jeg tror, jeg kommer til at gå en lille bitte smule overboard med den her pose plantelselæg. Nu skal Nina og jeg til at se movie. Vi skal have candy. Prøv at se, hvor lidt der er tilbage allerede nu.
Vi er ikke engang gået i gang. Lige nu vælger popcorn. Du skal være cola, vi skal bare sidde. Fredags afslapningshygge. Efter en fucking awesome uge. Det er fantastisk. Captain Jack Sparrow. Sparrow. Ej. Ja? Det siger de. De siger, at det er nice om fredagen, faktisk. Ej. Og det vil jeg tilbage. This could be the start of something new. Maybe I could brighten up your days, filled with skies so blue. And on cold nights I'll make the soul shine bright through your body with the brand new feeling so hold tight. And honestly I thought that I was passing through. That night that I met you at the party, got your math, didn't regard it as something that I tried to pursue. But life is funny that way, I guess it's good times for a change.